5 ting du skal vide, før du køber ny elkedel. Er du træt af langsom elkedler og kedeligt design? Vi har testet 12 elkedler her hos Osmedhus, og vi deler de 5 vigtigste ting, du skal kigge efter. Tænk over, hvor meget vand du typisk koger. En lille kedel er fin til singler, mens en større er bedre til familier. Overvej også opbevaringspladsen i dit køkken. Rustfrit stål er holdbart og nemt at rengøre. Undgå plastik, der kan afgive smag til vandet. Kig efter en kedel med lang garanti. Højere effekt betyder hurtigere kogning. Ingen gider vente for evigt på en kop te. Tjek watttallet og læs anmeldelser om kogetiden. Automatisk slukning er et must. Undgå ulykker og spild af energi. Kig også efter en kedel med Cool Touch overflade. Vælg en kedel, der passer til din stil. En god hældetud og et komfortabelt håndtag gør hverdagen lettere. Overvej også, om den er nem at rengøre. Klar til at finde den perfekte elkedel? Klik på linket i beskrivelsen for at se vores fulde test af 12 elkedler og finde den bedste til dit behov. Glem ikke at like og abonnere for flere smarte tips til dit hjem.